Men de her kollektiver, de specialiserer sig så ud i forskellige retninger. Nogle, de tog den her produktionsretning, som jeg også fortalte lidt om, i det kollektiv, jeg boede i Ghana. Andre, de tog en mere social retning. Vi havde engang noget, der hed miljøerne, som var sådan nogle kollektiver, som tog sig utilpassede unge, som var med til at resocialisere dem. Og de havde sådan en hel organisation af kollektiver, Fyn, Jylland og Sjælland, hvor hver kollektiv havde sin egen produktion. Et kollektiv var et fiskerkollektiv, de fangede fisk og distribuerede dem til de andre. Og et andet, de dyrkede grøntsager og distribuerede dem. Og nogle, de var mere sådan butik, de lavede sat cykler i stand og reparerede gamle ting og sådan noget. Og så var der det, man ligesom kan se med den her opblomstring af alle de her kollektiver, det var, at de kom meget hurtigt over en periode, og så forsvandt de faktisk også meget hurtigt. Altså dengang var det først var det jo store familier, så blev det til kollektiver, og så blev det til bofællesskaber. Man kan sige, at folk blev sådan mere og mere individualiseret i dem, og havde forskellige... folk voksede op, de fik børn, de fik arbejde, og så havde de deres egne idéer, og så flyttede de måske lidt ud. Men de kollektiver, som levede længst, det der kendetegnede dem, det var, at enten så ejede de deres sted, altså de havde deres hus, eller hvor de nu boede, de ejede deres, måske også produktionsmidler, for der var også den slags kollektiver. Og også dem, der havde ligesom formået at lave et eller andet, sådan, ligesom havde noget, de lavede, udrettet i tilværelsen, de holdt også lidt længere, produktionskollektiverne eller miljøerne. Miljøerne, de blev lukket en gang fra den ene dag til den anden, fordi regeringen lukkede ned for pengene til dem. Så nu kan man ikke længere resocialisere folk på den måde. De skal på nogle ordentlige etablerede institutioner, hvis det skal lykkes. Så man kan sige, at det er nogle af de erfaringer, man ligesom kan tage op. Det der så kom, kollektiverne, de forsvandt, men mange af de ting, som de havde udviklet og stået for, de overlevede i alle mulige forskellige former. Nogle ting, de blev til teambuilding, teamwork, alle mulige. Ude på arbejdspladserne blev det mere moderne, at man lavede sådan en lille gruppe, som fik et lille ansvarsområde, og så kunne de lave deres ting der. Det er jo virkelig noget, som er skabt tidligere. Og de her, alle de her grupper, for eksempel, I kender politikerne, som er sådan en virksomhed, som pludselig gjorde det totalt rentabelt at lave projektarbejde eller gruppearbejde. Så kom der en hel masse altså nogle butikker, fællesbutikker, der var mange tøjbutikker, hvor folk leverede tøj ind, der opstod sådan et fællesskab omkring de her tøjbutikker. Så var det ikke længere kollektivister, der producerede tøj, så blev det alle mulige andre, der producerede tøjet. Men butikkerne stod stadigvæk og var fælles. Der var medarbejdere, ejede virksomheder som Atenum, en boghandel, som det blev sådan, det bredte sig ligesom ud. Kollektiverne, de små der, de forsvandt lidt, og så kom der de her store fællesskaber. Så kom der Sabbat, som var sammenslutningen af produktions- og arbejdsfællesskaber. Der opstod sådan forskellige sammenslutninger. De arbejdede for, at nu skulle vi til at producere økologisk. Der skulle være sådan nogle steder, nogle virksomheder, der producerer økologisk. Og der kom sådan nogle som Naturmaling og Vælsøligård, som lavede økologisk juice. Så der opstod en hel masse produktioner i stedet for, så man kan sige, fællesskaberne forsvandt for at være nogen, hvor man boede sammen og blev så til sådan nogle arbejds- og produktionsfællesskaber. Men sådan som det så er blevet i dag, så kan man se, at i dag, der kan, hvis man kigger rundt, så er der nogle rigtig store fællesskaber. Så er der et af dem, er for eksempel Christianias, som har fødselsdag i dag, som nu har eksisteret i morgen, som har eksisteret i 40 år. Det er jo fantastisk. Og så er der, de har aldrig ejet deres bygninger, det gør de så nu. De har så besat dem og måtte kæmpe ret hårdt for at holde det sted, de havde. Så er der Svanholm, som var sådan, gjorde det, at de gik ind, og så købte de bare et helt gods på en gang. Og når man først har købt et gods og ejer et gods, så kan man jo ikke sådan lige forsvinde eller nedlægge. Så selvom Svanholm udvikler så meget, så bliver de ved med at være der. I den økologiske landsby, hvor jeg fra, der gjorde vi det på en tredje måde. Vi købte et stykke jord, bare mark og kartofler på.
Og så begyndte vi stille og roligt at bygge huse op i økologiens idé, hvor vi ligesom sagde, at husene skal være økologiske og bygges af genbrugsmaterialer osv. Det der så også er kommet nu er der så også kommet nogle andre ting. Så er der for eksempel, jeg ved ikke om de har inde i dag, Københavns fødevareforsyning, hvor der pludselig opstår sådan nogle indkøbsfællesskaber. Det havde vi også dengang, men det er sådan nogle nye nogle, hvor inde i København, så sidder der en stor gruppe af mennesker, som siger, at vi vil have friske råvarer fra omegnen. Og så får de æg fra Stengården, og de får brød fra Kornsang, som er mit firma, og de får grøntsager fra Svanholm. Og det bliver så kørt ind til byen en gang om ugen, og så kommer de ned og deler det rundt til folk, og folk tager hver sine ting med. Så er der jo de her forskellige organisationer, der opstår hele tiden organisationer oven på alle de her fællesskabsting eller retninger, som kommer. Og en af dem, det er Løs, som arrangerer det her i dag, Landsforeningen for Økosamfund, som vel efterhånden har eksisteret i 20 år, eller sådan et eller andet, tror jeg, 15-20 år. Og de prøver ligesom at organisere alle de her bofællesskaber, som der er. Men så er der også ØL, Økologisk Landsforening, som er meget mere sådan benhårde. De siger, at det er økologien, det drejer sig om, at vi skal sørge for, at alle dem, der producerer økologisk, de kan sælge de økologiske varer. Så de laver sådan kongresser rundt omkring i Tyskland og Danmark og eksportfremstød og sådan nogle ting. Samtidig med det, så er der opstået en hel masse sjove fællesskaber omkring sådan tendenser. Så er der nogen, der for eksempel, der opstår restauranter omkring raw food, fordi det bliver sådan meget sundt og populært beskrevet. Ikke? Så opstår der nogle fællesskaber omkring de ting. Der er fællesskaber omkring, nu begynder man at snakke om, at man skal til at spise mere insekter og sådan nogle ting. Ikke? Så kan der også komme nogle mere kakelakker, fordi de har sådan nogle gode skalle. Det er lidt ligesom skalddyr, de lever bare på land, så de vil kunne... Så det man begyndte, der er restauranter i Amerika, der serverer kakelakker og sådan nogle ting. Ikke? Og der har man også nogle retninger, som hedder 100 km zonen. Det vil sige, at man kun må spise fødevarer inden for 100 km fra hvor man bor. Og så er der også nogle, der er mere ekstremt. De vil så kun have inden for 50 km. Og nogle, de siger 10 km zonen. Ikke? Så skal man kunne leve af det, der bliver dyrket inden for 10 km. Det er selvfølgelig måske sværere, hvis man bor i centrum af København. Men så kan man tage en af de lidt større zoner. Så det er sådan lidt... det har virkelig, tingene udvikler sig jo hele tiden. Vi starter jo aldrig forfra. Så der er en masse organisationer, der er en masse bofællesskaber, eller store fællesskaber, økosamfund, og der er en masse konkrete indkøbsforeninger, og der er en hel masse ting, som sådan er rundt omkring. Og spørgsmålet til i dag, det brændende spørgsmål, det er, hvordan kan man organisere noget af alt det her? Og få det til at virke ud i fremtiden, få gjort os stærkere. Og der mener jeg, at jeg har nogle bud, hvis man kigger lidt på historien, og så tænker, dengang med alle de her kollektiver, dem der overlevede, det var dem, der ejede deres ting. Altså det, så jeg ved ikke, om det er pinligt eller hvad det er, men ejendomsret, altså det der, at man ejer nogle ting, at man investerer i nogle produktionsmidler, at man investerer i noget jord, at man investerer i et eller andet og kommer til at eje det. Det er noget, der gør, at ting de overlever længere tid. Noget andet, der også altid er brug for, det er sådan nogle ildsjæle, hvor man kan sige, de her, de går virkelig ind for den sag. Men nu er det sådan i dag, at det kan være svært at finde ildsjæle, fordi at det er som om man bliver, især hvis man bor i et økofællesskab, så bliver man malket meget derhjemme. Jeg spurgte en fra vores økosamfund om, hvorfor samarbejder vi ikke mere med Svanholm? Altså hvorfor mødes vi ikke med dem, der samarbejder med dem? Og svaret det var sådan noget, det har jeg ikke tid til, eller det orker jeg ikke simpelthen, der er så meget hjemme, altså vi har jo alle vores marker, vi har masser af behov for frivilligt arbejde i vores landsby, så vi kan ikke sådan lige komme ud og deltage i noget fælles. Det kræver et eller andet, og der er mit bud egentlig, at jeg tror, man er nødt til at ansætte nogle folk. Altså man er nødt til at skaffe nogle penge
til at ansætte nogle folk til at koordinere nogle ting. Fordi der er noget, der ligesom ikke er nok, hvor ildsjælene ikke bare lige kan tage rundt til alle bofællesskaber, kan tage rundt til alle produktionsfællesskaber, tage rundt til alle de økologiske initiativer, og samle dem, organisere dem og få dem til at trække lidt på samme hamlet. Så derfor så tror jeg, at man er nødt til at sige, at der skal nogle penge ind i det. Så mit sådan helt konkrete bud, det er i virkeligheden, at man tager nogen fra alle de her fællesskaber, tager en eller to fra hver, og sætter dem sammen og får dem til at lave en plan, fordi det er nemlig det næste. Man er nødt til at have sådan en lille plan for, hvad der skal ske. Ikke noget med visioner og sådan noget, det har vi. Er det vigtigt at bruge levevis enten som efter feng shui-principper, eller det, der hedder stapatya-veda, som er de vediske principper, og det vil sige, at så skal de kunne ligge lige præcis nord og syd, og man skal kunne komme ind fra vest og sådan nogle ting. Jamen altså, tror man på det, eller mener, at det er en vigtig ting, så er det jo godt, man kan. Og hvis man ikke mener, at det er en vigtig ting, ja, så kan det jo være ligegyldigt, om grundene ligger præcis nord og syd, altså, ikke? Så på den måde, at man ligesom er åben og accepterende over for andres holdninger til livet, ikke? Hallinge-Lille, som vi hedder, gården, det er stykket ud fra, hedder Hallinge-Bjerg. Men Hallinge-Lille er faktisk regnet ud numerologisk. Og for dem, hvor det betyder noget, så er det jo super godt, at vi har det. For dem, der synes, det er det værste gås, så betyder det jo ikke noget. Så den måde at ligesom kunne acceptere og respektere, at folk har forskellige syn på tilværelsen, det mener jeg også er en kultur, vi ligesom har etableret nede hos os.